Velkommen til Kroppens Anatomi, en lille serie, hvor jeg fortæller lidt om bevægelsesapparatets anatomi. I den her video vil jeg gerne fortælle jer lidt om overkroppens muskler. Inden for bevægelsesapparatets anatomi beskæftiger vi os med de skeletale muskler, som er de af kroppens muskler, som udfører bevægelser. De skeletale muskler står for kroppens bevægelser som følge af den måde, de udspringer og hæfter fra knoglerne. Muskler udspringer fra en knogle, løber hen over et led og hæfter på en ny knogle. Kroppens muskler udgør tilsammen et fint system af agonister og antagonister på hver side af kroppen, som tilsammen gør det muligt at udføre alle bevægelsesapparatets bevægelser. For at kunne analysere bevægelser, eksempelvis med henblik på at lokalisere skader eller tilrettelægge træning, er det vigtigt at have en viden om, hvilke muskler der er i kroppen, hvor de udspringer og hæfter, og hvad deres primære bevægefunktioner er. Kroppens muskler kan opdeles i rygsøjlens muskler, skulderpartiets muskler, armens muskler og benenes muskler. Overkroppens muskler består af rygsøjlens muskler, skulderpartiets muskler og armens muskler. Og det er dem, vi vil kigge nærmere på i den her video. Lad os tage et kig på rygsøjlens muskler, altså de muskler, der bevæger rygsøjlen. Vi husker på fra den tidligere video, at rygsøjlen består af 24 på hinanden stående hvirvler med mellemliggende diskus, altså brystskiver, hvilket giver ryggen en masse små glideled, som tilsammen giver rygsøjlen en meget stor bevægelighed, således at den både kan bevæge sig fremad til siden og rotere. På ryggens bagside finder vi rygstrækkeren. Rygstrækkeren kalder vi også musculus erector spinae, og den bøjer rygsøjlen bagud og til siden, men mest af alt så arbejder den statisk for at holde vores holdning. Rygstrækkeren udspringer fra korsbenet og hoftebenet, løber op langs rygsøjlen, som vi kan se på figuren, hvor de løbende hæfter på torntapperne og ribbenene, for til sidst at hæfte på kraniets underkant. Rygstrækkerens funktion. Rygstrækkeren buer ud på begge sider af torntapperne hele vejen ned langs ryggen, så rygstrækkeren den kan du mærke i lænderegionen på begge sider af torntapperne, hvis du svejer ryggen. Prøv selv at bøje ryggen og følg efter. På forsiden af rygsøjlen findes mavemusklerne, som kan inddeles i 4 muskler, der tilsammen er ansvarlige for at bøje kroppen fremad til siden og rotere rygsøjlen. Inderst har vi den indre skrå mavemuskel, musculus obliquus abdomini internus, som agerer som synergist, altså en hjælpemuskel, til de ydre skrå mavemuskler. Den indre skrå mavemuskel udspringer fra lændehvirvlerne via en seneflade, og så løber den rundt om kroppen og deler sig i et opadgående muskelstrøg, som hæfter på de 3 nederste ribben, mens resten af musklen hæfter på indersiden af bækkenet, og så det vi kalder rectusskeden. Derudover så har vi de indre tværgående mavemuskler, musculus transversus abdominis, som bidrager til at øge bugtrykket. Bugtrykket det er et tryk, der opstår i bughulen, altså inde under ribbenene, når man fylder lungerne med luft, holder vejret og samtidig spænder mavemusklen. Prøv selv. De tværgående mavemuskler udspringer ligesom de indre skrå mavemuskler fra lændehvirvlen via en seneflade og hæfter derefter på brystbenet og rectusskeden. Uden på de indre mavemuskler, der ligger de ydre mavemuskler, som består af de ydre skrå mavemuskler, musculus obliquus abdominis externus, hvis funktion er at rotere rygsøjlen og bøje rygsøjlen til siden. De udspringer fra de nederste ribben og hæfter på bækkenkanten og igen rectusskeden. Den her muskel den kan I mærke i siden mellem hoftekammen og ribbenen, hvis man aktivt bøjer sig til siden. Aller yderst på maven, der finder vi den lige mavemuskel. Det er den, vi normalt kender som mavemusklen, og den hedder på latin musculus erector abdominis.
Denne muskel har til funktion at bøje rygsøjlen og dermed overkroppen fremover ved at sænke brystkassen ned imod ribbenene. Den lige mavemuskel kan hos nogle mennesker ses som et vaskebræt-lignende mønster på maven, og kan på alle mærkes, hvis man spænder op i den. De lige mavemuskler får sit udseende på grund af det senevæv, der opdeler mavemusklen på langs og på tværs i felter. Den lige mavemuskel udspringer fra brystbenet og de nederste ribben, og den hæfter på skambenet. Ja, hvis vi så lige hurtigt laver en opsummering af rygsøjlens muskler. Så har vi rygstrækkeren, som står for at lave en bagudbøjning og en sidebøjning. Vi har de lige mavemuskler, som står for en fremadbøjning. Så har vi de ydre skrå mavemuskler, som står for en sidebøjning og en rotation, samt de indre skrå mavemuskler, som ligeledes står for en sidebøjning og en rotation. Godt, lad os gå videre til skulderens muskler. Skulderpartiet består af et samarbejde mellem to grupper af muskler, nemlig musklerne, der bevæger skulderbladet, og musklerne, der bevæger overarmen. Og tilsammen udgør disse to grupper af muskler det, der bevæger skulderledet. Denne komplekse opbygning skyldes, at skulderledet er et kugleled, der skal kunne bevæge sig i alle retninger samt rotere. Vi starter med at se på skulderbladets muskler. Skulderbladene er afgørende for overkroppens og især armens bevægelighed. Skulderbladene findes på brystkassens rygside, og de danner led med overarmen og kravbenet, men de danner ikke led med rygsøjlen. Skulderbladene holdes fast til ryggen, udelukkende ved hjælp af dens egen muskulatur. Skulderbladene kan hæves, sænkes, skubbes udad fremad, trækkes bagud indad, og når skulderbladene bevæger sig, følger armen med. Skulderbladets bevæges primært af tre muskler, nemlig den savtakkede brystmuskel, kappemusklerne og rumpemusklerne. Rumpemusklen kan hverken ses eller mærkes, da den ligger under den store kappemuskel. Men dens funktion er at trække skulderbladet ind mod rygsøjlen. Rumpemusklen den udspringer fra 6. halshvirvel til 4. brysthvirvel, og så hæfter den på indersiden af skulderbladets inderste kant. Kappemusklen kaldes også trapezius, og det er en stor muskel, hvis forskellige dele bevæger skulderbladet forskelligt. Den øverste del af kappemusklen løfter skulderbladet og roterer det udad, mens den mellemste del trækker skulderbladet ind mod rygsøjlen, og den nederste del trækker skulderbladet nedad og roterer det udad. Kappemusklen udspringer fra den nederste kant af kraniet og halshvirvlerne samt brysthvirvlerne, og så hæfter den på skulderbladets yderside. Musklen den kan man mærke, hvis du med et gaffelgreb med tommel og pegefinger oppefra griber fat i området ved siden af halsen. Det er også det, vi kalder en tyrenakke. Den savtakkede brystmuskel, også kaldes musculus serratus, funktion er at trække skulderbladene udad og frem, og de udspringer fra de øverste 9 ribben på brystkassens forside og løber bagud ind under skulderbladene og hæfter under skulderbladene på deres inderste kant. Den savtakkede brystmuskel kan mennesker, særligt mænd, ses lige under brystmusklen. Lad os igen lave en lille opsummering. Så hvis vi ser på de savtakkede brystmuskler, så er deres funktion at løfte og rotere skulderbladet, mens kappemusklens funktion er at trække skulderbladet indad, sænke det og trække det indad. Det er ligesom de 3 forskellige dele, der har 3 forskellige funktioner. Og rumpemusklens funktion er at trække skulderbladet udad. Godt. Skulderledet er vi nået til nu. Skulderledet er et kugleled, hvor skulderbladet danner ledskål med overarmen, som danner ledhoved. Ledskålen dækker kun en tredjedel af ledhovedets overflade, og det er årsagen til, at skulderbladet har så stor en bevægelighed. En ledlæbe er brusk,
sørger for at stabilisere leddet, mens overdelen af skulderbladet og nøglebenet udgør fæste for skulderbladets muskler. De vigtigste af de muskler, der bevæger skulderleddet, er den store brystmuskel, deltamusklen og den brede rygmuskel. Lad os se nærmere på dem. Deltamusklen består af 3 dele med hver deres funktion. Den forreste del fører den løftede arm fremad, den midterste del løfter overarmen ud til siden, mens den bagerste del fører armen bagud og desuden kan rotere armen udad. Den udspringer fra skulderbladet, og den yderste del af nøglebenet, altså også det vi kalder kravbenet, løber ud over skulderen og hæfter på den øverste del af overarmsbenet. Den store skuldermuskel, altså deltamusklen, kan man mærke oven på overarmen, hvis man lægger højre hånd på venstre skulder og fører venstre arm ud til vandret. Den store brystmuskel kalder vi også musculus pectoralis major, og denne muskel fører den løftede arm fremad, altså ind foran kroppen. Den udspringer fra det øverste del af brystkassen, nemlig fra brystbenet, kravebenet og de øverste 6 ribben. Musklen løber fra brystet foran kroppen ud over skulderleddet og hæfter på den øverste del af overarmens forside. Den store brystmuskel kan du føle, hvis du i siddende stilling lægger venstre albue på bordet og holder højre hånd ind på forsiden af albuehulen, mens du presser venstre overarm ind mod dig selv. Sidst men ikke mindst, så har vi den brede rygmuskel, musculus latissimus dorsi, som har flere funktioner. Den kan blandt andet strække armen bagud, trække den ind mod kroppen og rotere armen indad. Den brede rygmuskel udspringer fra torntapperne på de 6 nederste brysthvirvler, og alle lændehvirvlerne og bækkenkanten. Derefter bevæger den sig ind under deltamusklen og hæfter på overarmsbenets forside. Den kan mærkes ved, at du sætter dig med siden til bordet og presser den venstre albue ned mod bordet, mens du lægger højre hånd på siden og den øverste del af brystkassen. Lad os igen lige lave en lille opsamling. Så først havde vi alle musklerne, der bevægede skulderbladet, og derefter så gav vi os i kast med at se på de muskler, der bevægede selve armen. Og de bestod af deltamusklen, som var delt i 3 dele, som henholdsvis bøjede armen fremad, roterede den indad, roterede den udad, lavede en udadføring og strækker armen bagud. Så havde vi den store brystmuskel, som stod for at bøje armen, altså fremad og lave en indad rotation, og den brede rygmuskel, som stod for at strække armen, altså lave en bagudføring, lave en indadføring og lave en indad rotation.